Jeg brækker Jakobs knogler i Minecraft prank. Ja, du hørte helt rigtigt. Jeg kommer til at prank Jakob i den her video, hvor jeg kommer til at faktisk at prøve at brække nogle af hans knogler. Det kommer til at blive sindssygt mærkeligt. Og det betyder altså også, at Jakob kommer til at se mærkeligere og mærkeligere ud igennem hele videoen. Så I skal virkelig glæde jer til enden. Nej, KNF, du kan lige våge på at trække det håndtag. Jeg har dig. Oh my god, jeg har den heldigvis. Hvis den koala havde dræbt mig, så kunne det være, at vi var blevet nødt til at fjerne mit koala-merch. Ja, I hørte helt rigtigt. Hvis I ikke allerede vidste, så er jeg altså koala-merchen på geek.dk/jettisemc. Og det kan jeg virkelig anbefale at tjekke ud. Jeg vil jo faktisk selv påstå, at der er noget af det fedeste merchandise i hele Danmark. Så hvis I ikke allerede har tjekket ud, så tjek det første link i beskrivelsen ind til Geeked. Men lad os så springe i gang med videoen. By the way, er du ikke abonneret endnu, så skynd dig ned og tryk på subscribe-knappen. Det er altså helt gratis, og altså, der er faktisk ingen grund til, at du ikke gør det. Bare gå ned og tryk på knappen lige nu. Og hvad er det, en orange Lamborghini? Jeg har fået den med i huset. Jeg skal lige se en. Okay, den skal så meget ud på en tur. Hvad laver I, Jacob? Ikke lige nu. Oh my god. Hvad et hus. Altså, jeg husker ikke, at det var så stort på billederne, men helt sikkert, mand. Nej. Har han lige fundet et hus, eller hvad sker der? Hej, Jacob. Her er lidt blokke til indretning af den nye bolig. Oh my god. Skal han indrette hans hus? Okay. Vent, det er jo en åbenlagt mulighed for, at jeg kan prank ham. Okay, det bliver vanvittigt. Det er jo genialt. Jeg har ikke været inde i huset. Hvad er det her for noget? Oh my god. Der er mørkt herinde. Hvad hvis vi lavede et prank på Jacob, hvor vi brækkede hans knogler eller sådan noget dumt? Ej, det kunne være det sjoveste. Oh my god. Det starter vi ud med. Okay, så jeg tænker bare lige. Det er for mørkt herinde. Han løber bare rundt derinde. Okay. Der er lidt mørkt på hans skærm, ser det ud til. Der er også noget ovenpå. Okay, lad mig lige prøve at snige med, hvad han har fået her i. Okay. Han har taget det hele. Okay, så hvad kunne vi gøre? Okay, der er bare sat lys her. Sæt noget mere lys her. Okay, hvad skal vi bruge af ting? Hvordan vi kan bruge alt muligt? Hvad har vi af ting? Okay, vi har stuen her. Kæmpe flad skærm. Hvad hvis vi ligger et skelet hernede? Det skal jo være. Han bliver nok mega forvirret. Hvad er det her? Okay, masse kæmpe spisebord faktisk. Og alt for mange stole. Jeg har bare lagt et skelet. Der ligger bare et skelet på jorden. Okay, det er bare mit hus. Hvad hvis vi tager en visibility potion? Og en lampe. Sådan den der. Perfekt. Ja, der er ingen monster. Smukt. Endnu. Sådan. Ja, okay, vi er usynlige nu. Nu kan vi løbe ind til Jacob. Soveværelset. Perfekt. Hold da op. Lad os hoppe igennem her. Det er måske lidt for stor, men det er også fedt. Det er også mega fedt. What? En stor seng, han har fået. Holder vi. Så skal vi. Kister. Okay, lad os se her. Hvad kan vi gøre? Okay, for at brække en knogle, du skal jo komme til skade på en eller anden måde. Så hvad kunne det være? Men hvad hvis vi spawner dem op? Hvad kan vi spawne? Okay, vi kan spawne ret sindssygt ting. Og det har vi også ved siden af, at det her for noget. King Parasite! Ja. Skal noget lys? Okay, det prøver vi. Lys. Okay. Hvor er han henne? Der er ingen hvor monster. Er Jacob? Han løb herop. Okay. Øksen frem. My god, jeg kan ikke finde op. Rimelig mørk. Hvad? Okay, det her. Okay. Det er for fedt. Men hvor skal vi starte det her? Ja, han løber ned i bunden nu. Løb ned i bunden, Jacob. Ned i bunden! Du skal ned på den! Vi behøver ikke rigtig at lave mere ud her i soveværelset. Godt, Jacob. Godt. Bare løb ned på den. Ja, super. Det her er altså meget mærkeligt. Der ligger synes, det skal altså, lige her! Er det en, han har stadig ikke set det. Er det en ekstra etage, der er på den? Okay, det er meget mærkeligt. Sætter et skelet her. Det burde han se. Jeg ved ikke, hvad det er for en tjepper. Jeg ved ikke. Hvad er det der? Han lige fundet en død person. Var det der før? Oh my god! Han har lige fundet en død person i hans hus! Det er meget mærkeligt. Er det nu, hvor vi skal spawne en King Parasite et sted? Er du okay? Han er nødt til at kæmpe mod den. Det kan godt være, at vi er nødt til at give noget armor. Skal vi sætte noget armor i spisestuen? Armor! Jeg var der ikke før, var det? Okay, hvad hvis vi tager et andet sejt armor og giver ham? En lille smule diamant armor. Det der ser han ikke. Han har ikke chat på. Godt! Skal jeg virkelig fjerne det her selv? Oh my god. Okay, så hvis jeg sætter den der. Vi dækker den til. Og bare fylder den med lidt armor. Hvad har vi til at dække til med? Så hvad hvis vi... Der. Okay, vi bruger nogle skilte. Nej, vi er nødt til at bruge skilte på en eller anden måde, tror jeg. Reoler for her, sådan der, og så lav. Okay, jeg sætter skilt her. Check spises. Der er ingen, der siger det der. Nej, der er ingen. Der er nogen. Jeg har sat et skilt, hvor der står check spisestuen. Der plukker du fuldstændig af. Okay. Hvad laver Jacob dog? Jeg har tjekket ned under ham. Skal vi løbe ovenpå? Det er garagen her. Fedt. Løb ovenpå, Jacob. Okay. Ja, han løber op nu. Hvor kan vi starte henne? Han ser skiltet. Kan jeg... er det der? Og der er død for så vær! Ej, nej. Oh. Hvorfor? Jo, du skal bare løbe ind i spisestuen, Jacob. Bare løbe ind i spisestuen.
Du skal slet ikke tænke på noget. Tjek spisestuen. Ja, bare løb ind i spisestuen, Jacob. Det skilt var der altså ikke. Der er det var der altså ikke. Kig i kisten. En kiste. Okay, den har jeg helt den. Sikkert misset. Der. Sådan. Oh my god. Hvad var det? Jeg kan høre noget. Hvad er det der? Jeg håber ikke, den dræber mig. Den må ikke dræbe mig. Åh nej. Hvad er det her for en monster, vi er efter os? Løb, Jacob. Åh nej. Jacob, du må ikke dø. Åh nej. Lad mig komme væk herfra. For pokker. Okay, blok ned. Du må blok ned, Jacob. Blok ned. Åh nej. Han skader rigtig meget. Lad mig komme væk. Jacob, løb. Okay. Skal noget lige? Okay, vi laver... Vi giver nogle golden apples på en eller anden måde. Giv nogle golden apples. Hvad kunne det være? Hvad kører vi? Vi dropper bare en hel stack der. Bam. Vi skal have noget mere liv. Kig bag dig! Hvad pokker? Hvor er den? Kig bag dig! Der. Det er for vanvittigt. Golden apples? Oh my god. Jeg er glad for, at han ikke kan se mig lige nu. Fedt nok. Jeg er godt nok glad for, at han ikke kan se mig. Han ville have fundet ud af, at det var mig, der havde droppet det hele. Okay, han putt for den nu. Altså, hvis han ikke kan få den nu, så er du, altså ikke så god, Jacob. Sindssygt meget liv. Kom så. Der. Oh my god. Jeg håber, han brækker en arm eller noget på det der. Altså, han slår bare med den der arm, hvis der bare lige går i led en enkelt gang. Det er klart, vi er snild. Kom så, Jacob. Kom så. Du kan godt. For vanvittig, Jacob. Du har det der. Ja, kom nu. Den. Du har fundet der. Der. Og der. Sådan der. Sådan der. Vi klarede ham. Prøv at se Jacobs arm. Nej, han har slet ikke bemærket det. Nej, hvor ser han dum ud? Hvor ser Jacob bare dum ud? Altså, hvad er det, arm? Ej, han ser mærkelig ud. For pokker. Nej. Oh my god. Lille arm. Det næste skal næsten være, at han brækker et ben på en eller anden måde. Hjælp mig golden apples. Så skal vi måske bruge nogle... Spis lige to. Hvad det hedder? Repeaters. Det må hjælpe. Sådan her. Åh nej. Okay, så hvis vi har de her ting, så burde vi kunne lave prank. Overhovedet ikke godt det her. Okay, vi fjerner det her skilt. Alright. Sådan her. Vi er ikke op. Hvorfor lå der armor der? Det lå der altså ikke før. Det er simpelthen for mærkeligt. Okay, sådan her, ikke? Så vi sætter dem der til at gå ned af. Sådan. Bygger vi op af her. Okay, vi smider vi gør det forkert der. Den skal være der og der. Sådan der. Og der. Og så skal de der på. Okay, det burde aktivere et redstone signal til under. Og det burde vi måske få til at fjerne jorden. Det her? Der er lige her. Jacob, vi er simpelthen nødt til at få styr på det her. Det er ikke her, det skal være. Ved, det er bare ikke her, han skal være. X. Det er også lidt Hvad gør vi? Nej. Vi er nødt til at finde ud af et eller andet. Altså, vent. Hvad må de andre tænke? Slag. Hvad er det for en... Det er for en lyd? Der, okay. Jeg har bare blokket det hele til. Hvad? Hvad skete der? Ej, okay. Han skal ikke mine igennem. Du skal ikke mine igennem, Jacob. Hallo? Bedrock. Bedrock. Slash. Hvad er sket? Okay. Bedrock. Der. Super. Oh my god. Jeg troede lige, at han opdagede mig. Og det gjorde han heldigvis ikke. Det var tæt på, at han opdagede mig. Hvad sker der? Okay. Han skal ikke høre. Der må være noget. Jacob, du skal ikke lytte. Du skal ikke lytte til noget. Jeg havde 100% gået ind, hvis det var mig. Men fair nok. Det er meget mærkeligt. Jeg synes, jeg hører noget. Du kan ikke høre noget, Jacob. Du hører ingenting. Der er som ingenting. Okay. Ej, det er så fint. Væggen ser så godt ud. Okay. Var der noget hernede? Du kunne nok lige gøre sådan her. Bum. Og så sætte dem der på. Det er simpelthen for mærkeligt. Blokeret for her. Der. Okay, altså, skal jeg bruge garagedøren nu? Undo. Der. Okay, der er åbent. Nej, jeg kunne fandme lige så godt tilbage med et visibility. Der. Bum. Gå ud af døren. Bare gå ud af døren, Jacob. Gå ud af døren. Nej! Jeg håber ikke, jeg tog det. Bare gå udenfor, Jacob. Nej. Hvad? Okay, det forstår jeg ingenting af. Knæ. Hvad er det? Knæ. Men han har potion-effekter. Vi skal op herfra. Har han brækket noget eller sådan noget? Kan jeg klatre op og stiger? Det ser ud som om det er slowness effekter. Han har fået slowness. Okay, perfekt. Okay, vi skal være hurtige nu. Vi skal finde på et eller andet. Okay. Vi fjerner den der bug. Alle stiger. Jeg skal virkelig ikke falde ned her. Okay, hvad gør vi? Hvad gør vi for at brække en arm på ham? Er det her? Vi kan bruge... Okay, hvad hvis vi laver en klon? Det går virkelig langsomt nu. Hvad hvis han møder sig selv? Det var faktisk ikke en dum idé. Det var faktisk en rigtig god idé, jeg lige fik der, var. Okay. Vi er ikke kendt for. Simpelthen. Jacob. Vi skriver
laver lige... Der! Og så siger vi... Her. Det skal være aggressivt på ham! Går vi også over på den anden side... Det skal bare have 100 liv! Det går rigtig langsomt! Der, og det skal ikke respawn! Bum! Jeg håber, vi kan brække hans anden arm på det her! Jeg er ikke sikker på, om det her kommer til at fungere! Jeg håber! Så jeg kan, hvor du henne? Du der! Okay, hvad gør vi? Vi sætter et skilt! Vi sætter et skilt! Og så siger vi... Det er meget positivt! Det synes jeg... Spisestue... Fortsætter vi med? Der! Jeg har bare skrevet spisestue som det eneste. Oh, invisibility skal vi bruge. Det kan vi altid godt lide. Oh my god, oh my god, oh my god. Der. Skal vi have et... Bum. Midten. Jeg håber ikke, han hørte det der. Oh, det gjorde han. Hvad var det? Super. Please, bare se det der. Bare se det der, Jacob. Bare se det. Spisestue. Nej, ikke igen. Oh, jo. Prøv lige at se, hvor langsomt han er. Oh my god. Og tænk på, den der S-Jacob-klon, den kommer til at være sindssygt hurtig. Så I søde. Og jeg kan nærmest ikke... Jeg glæder mig til det her! Kom nu! Hvad laver jeg der? Vent, oh my god. Er det mig? Tænk, hvis jeg går tættere på. Hvis jeg bare lige går lidt tættere på, Jacob. Er det... Det går efter! Okay. Oh my god. Han er... Den er vanvittig. Det går fuldstændig amok. Det går fuldstændig amok på Jacob. Jacob, du skal huske at spise. Gunnabels. Altså... Spis Gunnabels! Han har altså PvP-skillsene i jorden. Spis nu Gunnabels! Du skal ikke dø nu! Det er helt sikkert. Ja, okay, han har skadet den ret meget. Han brækker 100% navn på det her. Jeg har fordelen. Jeg har de vildeste ting. Kom nu! Jeg håber i hvert fald ikke. Yes! Sådan han der. Han fik den faktisk! Oh my god! Perfekt! Han er mistet begge arme nu! Min anden arm! En lille økse! Hvad er der sket? Nej! Hvad er det der? Prøv at se, hvor sødt det er faktisk. Han har bare bitte små arme. Og så er han stadig langsom og sådan noget. Nej. Det er jeg lignende. Ej, det næste vi skal gøre, det bliver vildt. Nej. Vi skal prøve at brække hovedet på Jacob. Det lyder nok rigtig aggressivt, ikke? Men det er det også. Det er faktisk også lidt aggressivt. Det skal nok blive mega spændende at se, hvad Jacob brækker næste gang. Men inden vi finder ud af det, skal vi selvfølgelig have dagens joke på skærmen her. Og i dag der er det Isabella, der kommer op på skærmen, som har skrevet: hvordan lærte hajen at tale engelsk? Svaret selvfølgelig: den gik i high school. Og tusind tak for de kommentarer. Hvis du også har kunnet se, at jeg går op på skærmen i min næste video, skal du bare gå ned og skrive en joke ned i kommentarfeltet. Det må gerne være en joke, du så for nettet. Det må også gerne være en joke, du så for dig på. Men en ting er sikkert, jeg håber virkelig, du nyder resten af videoen. By the way, er du ikke subscriber, så skynd dig nu ned og subscribe. Vi sigter efter 60.000 subscribers i år. Og hvis vi skal ramme det, så er I simpelthen nødt til at hjælpe mig. Skynd jer ned og trykke på den røde knap under videoen. Men først, så tror jeg lige, vi skal prøve at besøge Jacob. Sådan, hvor vi er synlige. Måske. Så vi tager en mælkespand her. Og så besøger vi ham lige hurtigt. Drik. Okay, vi kommer og besøger ham nu. Så kan vi altid kigge på det senere. Jeg tror ikke, jeg skal lave noget i køkkenet lige nu. Banke på! Kan jeg godt mærke nu. Hallo? Hallo? Hvem dør? Hvem bor her? Hallo? Er der nogen hjemme? Hvad er det for en sej bil, der holder herude? Hold da helt op, hva'? Hallo? Hallo? Er der nogen hjemme? Hvem? Okay, det er et vildt hus der jo. Hvad sker der lige? Hej, Sherry's. Vent, hvor er du hen? Du skal lige... Du skal lige kigge væk. Ja! Sherry's. Du må ikke se... Nej, hvad der sker med dine arme? Nej! Du må ikke se... Sherry's. Hvad laver du her nu? Jamen altså... Jeg var lige ude på kaktusjagt, faktisk. Og så kom jeg lige forbi dit hus her. Eller det her mærkelige hus. Jeg vidste ikke, det var dit. Og så så jeg bare den her mega seje bil, og jeg tænkte, den var tæt på at være en rigtig sej farve. Altså, det var jo næsten rød, altså en rød farve, ikke? Og så tænkte jeg, at jeg ville besøge dem, der ejede den. Ja, blå farve på. Ja, det er min. Ja, jeg er mega rigtig chattis. Så må du lige svare mig på en ting, hvis det her er din. Ja. Hvordan kører man bil, når man ikke engang kan nå rettet? Hvad er der sket med dine arme? Altså, hvad er der lige sket? Jeg ved ikke. Det er hus, Der er nogle mærkelige mennesker bagved det. Altså, det er forhekset eller et eller andet. Det er helt sikkert... Jeg så mig selv. Jeg så en vampyr-zombie eller andet med 5 arme og alt muligt. Så du dig selv? Okay, Jacob, du må altså lige vise mig rundt ind i det hus. Det giver ingen mening, det du fortæller lige nu. Ja, du kan bare gå igennem gennem døren her. Ja. Hvad? Ja, okay. Hvad? Ingenting, Chattis. Hvad er det for et køkken, du har her? Ej, det ser da hyggeligt ud. Ja. Åh, tak. Ja, det er mit nye køkken. Ja, det er super flot, Jacob. Det vil jeg sige. Det ser rigtig, rigtig godt ud, det her køkken. Hvad har du så ovenpå? Hvorfor går du så langsomt? Det er dyrt. Jeg har slået i knæet. Jamen, hvordan det? Jeg faldt. Hvad er der her om bagved? Jacob, hvorfor er der døde mennesker herinde?
Altså, ja, han var en del af pakken, da jeg købte huset, tror jeg. Du kan ikke bare gemme ham væk. Det er ikke så godt. Du skal da få ham ud herfra, du kan ikke bare... Hvad skal jeg ellers gøre med ham? Altså, jeg skal ikke røre ved det der. Nej, men du kan ikke bare lægge ham op bag en bogreol. Altså, hvad tænker du på? Det lugter jo helt vildt. Det er alternativet. Ja. Ej, okay, jeg kan... Roligt, det klarer vi på et eller andet tidspunkt. Men lige nu, der skal der alt for mange mærkelige ting. Altså, det er... Hvorfor kom du også nu? Kunne du ikke have kommet sådan for 5 minutter siden? Nej, det ved jeg ikke helt, om jeg kunne, Jacob. Hvad er det her ude, du har her? Oh my god. Det er en altan. Ej, det ser hyggeligt ud. Hvad siger vi til det? Det er faktisk ret hyggeligt. Det er mega lækkert, ja. Og hvad har du ellers henne? Ja. Vil du have en rundvisning? Jamen, jeg er nødt til... Kan du ikke se, at jeg står i nogle problemer her? Jeg skal nok selv kigge rundt, så... Arme! Ja, jeg kigger selv rundt! Jeg har brug for hjælp, Shady! Kan du ikke se det? Jeg skal nok hjælpe dig på et andet tidspunkt, når jeg lige har kigget rundt. Så hvad er der herovre? Lad os se! Hvad? Er det dit soveværelse heroppe, Jacob? Ja, det er mit. Kan du hvor hyggeligt. Holde fingrene væk fra mine kister? Hvad har du hernede? Ej, nu skal jeg lige se på det hele engang. Er det du har godt nok plads til mange mennesker. Er det fordi, du inviterer til middag snart, eller hvad? Ja, men så skal jeg lige have fat i en kok, fordi jeg kan i hvert fald ikke lave noget mad med de her hænder. Det er helt sikkert. Oh my god. Dine hænder, de er så små. Altså, jeg kan slet ikke forstå, hvordan man kan have så små hænder. Oh my god. Rodig godt, det her. Du har en anden altan også. Ej, hvor er det vildt, det her. Shitty. Hvad er du heroppe? Du er nødt til at hjælpe mig med det her. Du kan ikke bare tons rundt i mit hus og være totalt ligeglad med, at jeg har 2 små arme og en skadet knæ. Jeg er ikke læge. Jeg er ikke læge eller du doktor eller noget som helst. Du kan ikke bare gå fra mig. Ja. Altså, så vidt jeg kan se, så klarer du dig meget fint med de der arme. Så jeg tænker godt, du kan lave dit hus færdigt med de der arme. Ja, du er jo totalt meget til sindssygt meget hjælp lige nu, kan jeg godt se. Du fejler jo ikke det store, kan man sige. Nå, det synes du ikke. Nej, det synes jeg ikke. Okay. Nå, Jacob, jeg tror, jeg smutter igen, ikke også? Vi ses! Okay. Okay, det der var det mest forvirrende møde, jeg nogensinde har haft med Jacob. Meget mand. Men altså... Jeg tror muligvis, altså, vi kan prank ham nu. Vis ham nærmest ikke rundt. Hvis jeg bare gør sådan her. Det var som om man nærmest vidste alt om det her hus, altså. Det var meget mærkeligt, det der. Og hvor bor han? Altså, jeg bor ude i ingenting. Okay. Så det vi gør... Meget mærkeligt, det. ...tror jeg er, at vi får ham herud. Okay. Jamen, måske burde jeg... Og så sætter vi de 2 blokke her. ...hvad jeg egentlig gør med det her. Ja, jeg har stadigvæk... Okay, ja, vi skal være hurtige til at placere så. Ligger om bagved. Det er overhovedet ikke godt, det her. Okay. Gå ud og prøve at se om... Okay, hvad det gør vi? Vi kan finde på en løsning. Altså, det er... Mælk. Ned til. Mælk i spand, og så skal vi bruge en lever. Jeg skal gøre det. Ja. Jeg skal gøre det helt sikkert. Jeg håber ikke, han så noget. Han så ingenting. Det er vi nok nødt til, ingenting. Så hvis vi går... Der. Vi kan ikke rigtig gå nogen steder hen. Fordi vi kan heller ikke rigtig køre nogen steder. De har så små arme. Og samtidig... Oh my god. Stopper vi skal hive de der 2. Lige foran. Altså... Gå herind, Jacob. Det er faktisk ikke helt gennemtænkt, det her. Okay, man. Vi kalder på ham. Er vi klar? Okay. Vi skal også have fjernet den her kiste igen, så der, bum, og så hey, Jacob! Kan vi lægge det ind igen? Ja, hvad så, chef? BUM! Jacob, det er hovedet! Nej! Hvordan er det, du ser ud? Hvad er der sket med dig, Shady? Du er godt nok blevet bred. Jeg tror ikke, det er mig, der er sket noget med, Jacob. Prøv lige at se dig selv! Hvad? Wow, jeg skal... Hvordan ser jeg ud? Du har et helt fladt hoved, Jacob! Oh my god, det virker perfekt! Prøv lige at se det her! Shit, er det dig? Er det dig, der har pranket mig? Er det dig, der har gjort alt det her? Jeg kender overhovedet ikke noget til det. Jeg kender ingenting til det, Jacob. Det gør jeg ikke. Nej, det er slet ikke mig, der har pranket hele dagen. Ja, kom her. Jeg kommer til at mase dit hoved. Nej, du går ikke! Nej, så hold op! Hold op, Jacob! Jeg skal af! Jeg skal væk herfra! Jeg skal væk herfra! Jeg rammer dig med min Lamborghini nu. Jeg tror altså ikke, du kan køre med så små arme, og stadig ikke så flet et hoved. Men Jacob, du er blevet pranket til YouTube. Og hvis I nåede noget af videoen her, så skynd jer ned og smid et like på videoen, og subscribe til min kanal. Og så tjek Jacob ud i beskrivelsen, det tror jeg vil sætte stor pris på. Jacob er i hvert fald... Jeg får hævn. Nej, du får overhovedet ikke nogen hævn, Jacob. Og ellers, så ses vi bare i næste video alle sammen. Hej!